Jo, jeg kan også gøre det på vinteren, men nu så og nu her køkken til en ekstra flygtningepose mere. Og der, det var det, og vi giver en bum og en klap. Har du måske nogen penge med? Nej, men for at kunne arbejde her på jorden, må vi jo være synlige. Ja, og for at være synlige er det nødvendigt, at vi har noget jordisk tøj på. Det vil jo ikke være så godt at blive synlig uden tøj, vel? Nej, så må ikke chefen kan forstå. Dage. De ligesom at gå på en sky. Var der andet, jeg kunne hjælpe dem med? Ja, du kender vel ikke sådan en rigtig dum svin? Sådan en modbydelig kæl. Selvoptaget. Storhedsvandet. Vi kan jo vinde om. Ham der? Nej, han er god nok. Hende? Hun kan bare ikke finde ud af noget.